Den verden, vi kender i dag, er truet af en række problemer. Og det er problemer, der skyldes vores umådeholdne forbrug af menneskelige og naturlige ressourcer. Problemerne er sådan noget som skovbrande, oversvømmelser og tab af biodiversitet, udryddelse af forskellige arter. Videnskaben har kendt til og advaret om de her problemer i årtier, faktisk i århundreder. Og videnskaben advarer fortsat om de her problemer i dag. Men der er tilsyneladende ikke rigtig sket noget. Problemet er måske, at vi ved, at vi har de her problemer. Vi ved, at vi skal gøre noget ved dem, men den viden bliver ikke rigtig oversat til handling. Så der er altså en kløft, en afstand mellem det, som naturvidenskaben ved, og det, som vi alle sammen handler på ude i verden. Der mangler altså virkningsfulde måder at kommunikere om bæredygtighed på. Og det er det, vi skal arbejde med i min forskningsgruppe de næste 3,5 år. I forskningsprogrammet Addressing Sustainability Using Arts-Based Science Communication skal vi arbejde med formidlingsformater, der kan bidrage til at skabe grøn omstilling og en mere bæredygtig fremtid. Vi kan forklare vores centrale idé ud fra Aristoteles' appelformer. Aristoteles sagde, at hvis man skal overbevise en modtager om noget, kan man appellere til ethos, logos og pathos. Så logos er appeller til modtagerens logiske sans og rationalitet. Ethos er at skabe troværdighed og vække tillid hos modtageren. Og pathos er at appellere til modtagerens følelser og sanselighed. I naturvidenskaben er logosappellerne velkendte, og det er jo også hævet over enhver tvivl i naturvidenskaben, at der er bæredygtighedsproblemer, som har indflydelse på vores evne til at skabe en bæredygtig fremtid. Så naturvidenskaben er fuld af appeller til rationalitet og logos, og vi ser også en række tal og grafer og tabeller, der på forskellige måder sort på hvidt dokumenterer, at der er de her problemer. Ethos er også velkendt i naturvidenskaben, ud over forskernes egen troværdighed og den høje grad af tillid, de nyder i samfundet. Så er der en række internationale og nationale institutioner, der også er med til at formidle om bæredygtighed. IPCC, FN, det danske DMI og forskellige nyhedsmedier formidler jo om bæredygtighed på forskellige måder og nyder sædvanligvis høj grad af tillid i befolkningen. Pathos-appeller, altså appeller til sanselighed og følelser, er normalt ikke noget, videnskaben benytter sig af. Forskerne vil gerne opretholde forskningens høje grad af objektivitet og neutralitet. Men på den anden side, så viser forskningen fra humaniora og fra samfundsvidenskab faktisk, at appeller til følelser måske er netop noget af det, der virker i bæredygtighedsformidling. Der er en række eksempler på vellykket formidling, der benytter sig af netop pathos eller følelser og sanselighed. Der er for eksempel kunstinstallationen Pollution Pods af kunstneren Michael Pinsky, hvor deltagere kan opleve at gå fra den reneste norske bjergluft og så til den luft, man kunne møde midt på dagen i Bombay i Indien. Og ved at opleve luftforurening på deres egen krop på den måde, så får det nogle af konsekvenserne af forurening meget tættere ind på kroppen, end hvis man bare læser om parts per million, for eksempel i et videnskabeligt tidsskrift. Et andet eksempel, som vi ser mere og mere, er brugen af fiktion eller science fiction. Det tyder på, at vi ved at prøve at forestille os mulige fremtider, om de er dystopiske eller utopiske, faktisk kan blive bedre til at arbejde hen imod de fremtider og derved også bidrage til grøn omstilling. Og endelig er der en række kunstværker, som kan bidrage til den her transformation. Kunsten har jo altid provokeret og kritiseret magthaverne, og der er en række eksempler på kunst, som også på forskellige måder understreger vigtigheden af, at vi får skabt en mere bæredygtig fremtid. Så, for at opsummere, der er altså et gab imellem det, som videnskaben ved om bæredygtighed og en grøn fremtid, og den måde, vi alle sammen handler på og er villige til at handle på. Og det er det, vi skal arbejde på i mit forskningsprogram de næste 3,5 år. Vi skal arbejde med, hvordan man ved hjælp af appeller til ethos, appeller til logos, men især appeller til pathos, kan skabe ny og virkningsfuld forskningsformidling, som bidrager til bæredygtighed.